Mit navn står med prikker. Pas på, at det ikke stikker. Det er påske, og det kommer den her udgave af Sludder til at handle om. Vi skal se nærmere på påskefrokost. Og hvad spiser man til det, Katrine? Ja, det ved jeg heller ikke. Det ved jeg heller ikke. Så vi får besøg af en madblogger, som vil forklare os lidt om, hvad det egentlig går ud på. Sidste uges program, der tabte Katrine sig. Hun er kommet i form, slank som en ål, vil nogen sige. Og så derfor sender jeg Katrine ud i dag og spiser noget påskeæg. Velkommen til Sludder. Det var engang en rykker. Og så videre velkommen til vores første og eneste gæst i det her program, som er Ida Sten, madblogger fra idasten.com, hvor hun blandt andet laver hendes egne opskrifter, lavet af sæsonens råvarer. Og noget, der er sæson i den her tid, det er jo påske. Hvad der hører med til påske, det er påskefrokost. Men vi kender alle, hvad der er med til julefrokost. Men hvad hører til påskefrokost? Det vil jeg lige spørge Ida om. Hvad spiser vi til påskefrokost? Ja, men altså påsken, det er jo også sådan her, hvor alle de nye, dejlige, lækre grøntsager, de kommer frem. Så man kan sige, at påsken det er også en måde at fejre forårets komme på, hvis vi ser bort fra den kristne tradition. Ja. Så det er selvfølgelig en masse æg og fisk og sild. Når du siger det fisk, er det også fiskefilet for eksempel? Eller er det er nok mest sild, vil jeg sige. Okay. Og sild kombineret med æg. Okay. Ja. Så lidt mere, og de friske grøntsager, hvad kunne det være? Altså det er jo nu her, at agurker og tomater og sådan noget begynder at komme frem. Som ikke er importeret? Som ikke er importeret. De danske agurker og tomater. Okay. Det der sådan virkelig smager og noget. Ja, okay. Kunne du nævne andre end de traditionelle? Ja, altså der kommer en masse salater frem også. Og så alle de her friske krydderurter. Purløg, kørrulle og... Okay. Ja. Hvis man ser på julefrokost, så er det måske lidt mere de tunge, lige hvor vi skal have noget sult på kroppen for at klare vinteren. Ja. Altså det her lyder lidt mere... Nu får vi lyst til alle de friske salater, og vi trænger til det. Ja. Og hvis man føler sæsonens råvarer, så har man jo levet af kål og rodfrugter hele vinteren. Og så er det jo simpelthen en nydelse at komme til. Det er noget, mad elsker at se frem til. Ja, det er det virkelig. Altså, det er. Ja. Hvad så med, nu lyder det meget som om det er måske lidt koldt, at det er salater og sild og sådan noget, men hvad med, hvis man vil have lidt varmt? Ja, der er jo stor tradition for at spise lam i påsken. Okay. Ja, lammekølle. Ja. Tror jeg, der er mange, der laver. Eller lammefrikadeller. Ja, så det lille søde påskelam, det skal bare direkte ud på bordet. Ja. Så tænker jeg også på dessert, og der har vi sendt Katrine ud i marken for at anmelde lidt forskellige påskeæg, som man eventuelt kunne spise som en lille dessert. Det grønne og SU-venlige påskeæg. Jeg synes indpakningen, den er lidt hård for op. Den er lidt hård tyk igennem. Den smuldrer i min mund. Lidt støvet chokolade. Jeg kan ikke lide den. Det grønne Anton Berg-æg. Lige til at starte med, der farven den fanger mig. Jeg kan godt lide grøn, så jeg bliver glad. For fanden, hvor smager det godt! Vi er ude i en rosé indpakning i grøn. Har vi sådan en god, tyk æggeskal af mørk chokolade. Og indeni gemmer sig den mest himmelske lille godte. Det kan godt være, at der ikke er meget æg at købe SU for. For satan måske hellere købe det her. Jeg er vild med det. Se, den her indpakning, den gør mig glad. Flammeægget kalder de den i Netto. Und eine kleine Überraschung! Hvis jeg nu ikke havde smadret det, så havde man været virkelig glad over at møde den sorte chokoladeskal. Og indeni kommer der en overraskelse. Det er mere det indeni, der tæller. I hvert fald, når det gælder påskeæg. Og den virker ikke. Jeg tror, den ligger lige mellem de to andre æg. Den er ikke helt så skidt som det lille grønne skidenæg, men det er heller ikke lige så godt som Anton Berg-ægget. Guldægget. Den ultimative chokoladeoplevelse.
Guldæg. Rigtig billig chokoladeagtig. Den sådan smager lidt af skab på den der måde, hvor man ikke har brug for at købe et. Det er ikke meget værd. Så er vi tilbage, og Katrine hun har spist sig mæt i chokolade. Men inden vi kommer til desserten her, i vores lille påskefrokostvurdering, der vil jeg lige tilbage til æg. Hvad kunne en ret med æg for eksempel være? Altså, der er jo rigtig mange forskellige retter med æg. Og jeg ved, i Sønderjylland har man en bestemt tradition med at lave solæg, hvor man først koger æggene i 15-20 minutter i vand, og så ruller man den lige, så æggeskallen lige bliver lidt sprækket, og så kommer man det i et saltlage, og så lader man dem stå der i en uges tid, så de får lov til at trække alt det her salt. Og når man så skærer dem over og skal spise dem, så er æggeblommen blevet sådan dejlig grå. Blå. Det lyder lækkert. Det lyder rigtig lækkert. Hvordan smager det så? Er det noget... Det vil jeg sige, det der delte meninger om, men der er rigtig mange, der holder utrolig meget af det. Man gør det, at man tager æggeblommen ud, og så fylder man ellers bare tabasco og eddike, olie og stadig ned i hullet, hvor æggeblommen har været, propper æggeblommen i igen, og så skal man spise det her halve æg i en mundfuld, og så lige skylle noget med en snaps bagefter. Okay. Ja, så det er sådan en og det lyder god og stærk. Lidt specielt. Ja, det er utrolig lækkert. Hvad ellers, hvis man ikke lige er den, måske den lidt mere kredsende påskefrokostgænger? Hvad kunne så være en ret? Jamen sådan noget som en god æggesalat med karry og æbler kunne være lækkert. Lidt mere mild i smagen. Ja. Så kan man selvfølgelig lave sådan noget som rejesalat og... den gode gamle. Ja. Og så til dessert. Vi kender alle sammen, at der er den traditionelle julefrokost-dessert, som er risalamande, hvor vi alle sammen kæmper om mandlen. Men hvad med påsken? Har den en speciel? Der er nok størst tradition for at sende børnene ud i haven efter de her chokolade påskeæg. Ja. Ellers så tror jeg, der er rigtig mange, der laver et ostebord. At det sådan, igen er det lette, man holder det til. Okay. Spise noget frugt. Det er simpelthen den sunde udgave af julefrokost. Det må jeg konstatere. Nu snakker jeg om at sende folk ud og lede efter påskeæg. Ja. Og jeg tænker også, nu hvor man har været nede og sidde i så længe, at folk kunne måske godt trænge til en lille gåtur. Og igen har jeg sendt den meget livlige Katrine ud på en lille gåtur for at anmelde nogle af Københavns parker. Så har jeg transporteret min æg hele vejen ind til Kongens Have. Jeg vil prøve at gemme den, og så håber jeg, at der er nogen, der kan finde min æg. Nu har jeg været i Kongens Have, og vi har været ude at lægge de her påskeæg. Jeg synes, det var en rigtig, rigtig god have at lægge det i, fordi det indbyder bare til at lægge påskeæg. Det, der så sker nu, det er, at vi venter på, at der kommer nogen og finder min påskeæg. Der går jo rimelig mange folk forbi her hele tiden, så det burde ikke være så svær en opgave. Lad os nu se. Nu har jeg siddet her i 3 timer, og der var ikke nogen, der har hentet mine æg. Det er skide dårligt at have at lægge æg i. Skrider. Så botanisk have. Det her det er nok den bedste pakke, jeg nogensinde har lagt æg i. Jeg siger dig, der er fyldt med mennesker, der gerne vil have æg herinde. Så se, den er helt tom. Jeg tænkte mig at spise den sidste. Og så tror jeg, Morten han venter på mig.
Så er vi kommet tilbage. Katrine har været ude og gemme lidt påskeæg til hvem der ellers gider at finde dem. Og jeg kom til at tænke på chokolade. Nu er meget af det, vi har kigget på, det er måske ikke lige helt den bedste kvalitet. Og jeg ved, at hun har været til chokoladefestival. Hvad er egentlig tendensen der så? Der er rigtig mange spændende tendenser fremme lige i øjeblikket. Der er mange, der eksperimenterer med sådan noget som frysetørret hindbær. De lige ruller chokoladen og måske påskeæggene i det. Så det er udenpå? Det er udenpå, ja. Jeg smagte nogen, hvor der var mandler, der var rullet i chokolade, og så med frysetørret hindbær. Og det giver sådan en rigtig, rigtig god, frisk smag lige når man får den i munden. Og så får man den her bløde chokolade smag bagefter, og så lige en knasende mandel til sidst. Det er det de gode påskeæg, kan jeg sige. Og så er sådan noget som lakridspulver er jo også rigtig meget fremme. Så det er meget det der med sådan at kombinere den bløde chokoladesmag med en lidt mere frisk eller stærk. Så man får noget kant. Ja, præcis. Nu bliver man helt chokoladesulten. Og så det hele, nu har vi jo været godt igennem alverdens retter her med inden for påskefrokost. Men det hele skal jo skyldes ned med noget. Og du snakkede før om noget snaps, at det også er gældende inden for påskefrokost. Hvad drikker vi ellers? Så drikker vi øl til påskefrokosten. Okay. Der er jo rigtig mange, der lancerer specielle påskeøl nu her, med en lidt stærkere alkoholprocent end de almindelige. Så vi holder os stadigvæk inden for julefrokosten rammer, jeg tror, at det ikke er sådan let hvidvin, vi tager fat i. Det er stadigvæk... det er øl og snaps, ja. Ligesom ved julefrokost, så kommer vel blandt andet Tuborg også ud med en påskebryg. Og kan du sige noget om, hvad kendetegner en rigtig påskebryg? Det er en lys øl, og sådan lidt større alkoholprocent. Ja, det Win-win. er jo noget, vi godt kan lide os danskere. I slutningen af 1800-tallet blev den første påskebryg brygget. Så også påskebryg, vi går way back, kan vi høre på det hele. Og i den anledning, der har jeg også lige sendt Katrine ud for at kigge i Netto, hvad de har at byde på, og hvilken man så skal vælge til sin påskefrokost. Jeg har købt 3 øl, som I skal prøve at smage nu. Og nu vil jeg fortælle jer, kære seere, hvilken en der er bedst. Det jeg tænker først, det er, hvis jeg selv kunne finde ud af at hælde den op, så havde den ret fin skum. En rav gul farve. Det er kvalitetsøl det her. Det er altså ikke for sjovt, jeg købte det her, vel? Den er dejlig. Lidt sød, men stadigvæk med ølsmag. Den er ikke rigtig ægte sød. Den kan jeg bedre lide. Lidt mere sød og lidt mere frisk. Den er dejlig. Og sidst, men ikke mindst, Tuborgs ordentlige påskebryg. Rimelig meget mere tynd og lidt mere brus. Her. Så er Joen kommet til en afgørelse. Der har været delte meninger, men vi har altså endt med at beslutte os for Bryghuset Braunsteins økologiske påskeøl. Den er håndbrygget på Køge Havn. Det siger altså ikke så let. Og hvis der er noget, jeg gerne vil servere for mine venner til påskefrokosten, så er det den her. Og med Ida Stens gode råd, tror jeg nok, det bliver en succes. Skål. Så er vi tilbage. Katrine har fået noget indbords, og hende har vi lige sendt på en slapper. Vi har prøvet at vide, hvordan vi får lavet en rigtig god påskefrokost her. Så jeg vil bare sige tak, fordi du gad at komme og tog tid ud af kalenderen. Og så ellers følg med på hendes madblog, hvis du vil have flere spændende opskrifter fra Ida her. Tak. Det var alt for denne gang. Og vi siger tak, fordi I kiggede med. Og her kommer Katrine. Chocolate Mama, som har noget her. Håber, det var dejligt. Det var super fedt. Og ikke ligefrem nogen, der gad at finde min påskeæg, så dem fandt jeg selv. Sådan kan det gå. Og i næste måned, der kigger vi nærmere på sommeren, hvad den har at byde på. Det bliver spændende at se, hvad vi tager fat på. Se med næste gang. Tak for det. Selv tak.